Jørgen Michaelsen, billedkunstner, Vanløse. Jeg har beskæftiget mig med Albert Mærs i en længere årrække, i mange år faktisk. Og det har jeg gjort af alle mulige grunde. Først og fremmest fordi jeg blev oprindeligt tiltrukket af hans værk, som jeg umiddelbart mødte, men var på det tidspunkt skeptisk. Men så havde jeg en gennembrudsoplevelse med Albert Mærz. Albert Mærz er en meget interessant kunstner på den måde, at han formentlig er den mest konsekvent ambivalent arbejdende kunstner, jeg nogensinde har stiftet bekendtskab med. Det skal forstås sådan, at langt de fleste kunstnere gør en dyd ud af at være, hvad man så kunne kalde, monovalente. Det vil sige, at have et princip, de arbejder med, og som de i et eller andet omfang insisterer på at rendyrke. Hos Albert Mærz er det anderledes. Han arbejder med ambivalens, det vil sige, at han arbejder med en form for dobbelt logik med sine ting. Både i sine materielle værker og ikke mindst i sin diskussion, sin først og fremmest interne diskussion omkring sine egne værker. Og den diskussion, den kommer til udtryk alle steder i hans værk. Den kommer til udtryk først og fremmest i hans såkaldte noteværk, som er en ophobning, han efterlod sig ved sin død af noteshæfter, forskellige optegnelser og alt muligt papir, som lå i flyttekasser. Han arbejder på den måde, at han bygger en diskussion op, der består af en voksende kæde af interne modsigelser, kunne man sige. Han er ikke nogen entydig kunstner på noget som helst niveau i sin produktion, og det er det, som er så fascinerende ved Albert Mærz først og fremmest. Man vil altid kunne finde nye modsætninger i hans kompleks, vil man sige. Han er nærmest en slags modsætningsmaskine eller sådan noget. Giver Albert et problem, og han vil dele det to med det samme og gå i gang med at diskutere på grundlag af den dobbeltsidighed, som opstår. Det er en form for arbejdsmåde, hvis man kan sige det sådan. Måske ovenikøbet kunne man sige en livsform, der hænger sammen med hans arbejde, fordi det kunstneriske og det biografiske hos Mærz er også underligt sammenvævet. Det er en arbejdsform, livsform, som han udvikler i løbet af 1960'erne først og fremmest, hvor han jo faktisk er en ganske moden kunstner. Han bosætter sig i Paris, hvor han ikke har særlig meget udadvendt aktivitet, men indadvendt aktivitet i overmål. Og det er der, han udvikler sit ambivalente princip, som jeg vil kalde det. Jeg vil sige, at grunden til, at jeg kalder det ambivalens, og jeg ikke bruger et andet ord, man kunne have brugt, det filosofiske ord dialektik, det er, at når man siger dialektik, så forestiller man sig altid en eller anden form for logik, hvor modsigelserne ligesom hæver sig op i en ny position, der så får en ny modsigelse osv. osv. Og så udvikler det hele sig i retning af en eller anden form for mål måske. Sådan er det ikke hos Albert Mærz. Der har man en fornemmelse af, at det på en eller anden måde snarere kan sammenlignes med en labyrint, der bliver større og større og større, og som man udbygger til højere og højere kompleksitet. Man forestiller sig, at det nok også har været en rimelig hård tilstand at befinde sig i på den måde, at det har været en krævende arbejdsform, skråstreg livsform. Albert Mærz' værk er en stor refleksionstotalitet, vil jeg sige. Der kommer værker ud af det, som mange mennesker vil kunne værdsætte på grund af deres visuelle kvaliteter. Men det, som gør Albert Mærz specielt enartet som dansk kunstner, det er, at han arbejder med idéer på en ekstremt kompleks måde. Og det gør ham ret enartet i en dansk kunstnerisk sammenhæng. Fordi at det er der simpelthen ikke så meget tradition for i dansk kunst. Jeg vil fremhæve, at han er en kunstner, som er en endeløs diskuterende proces med sin materie, både konkret den materielle materie, men også idématerien. Og kan man forstå det princip, som det kommer til udtryk i alle hans efterladte hæfter, skriverier, den aflejring, der er af refleksioner, og som selvfølgelig også omfatter hans materielle billedkunstneriske værk, så begynder man at få en eller anden form for greb om hvad skal man sige, omfangslogikken hos Albert Mærz. Albert Mærz var Albert Mærz' mesterværk.